Vi har så mange bag ryggen, som støtter os og hvisker til os og fortæller os deres erfaringer og gør vores udblik og vores livshorisont rigere og større. Og derfor skal vi bevare vores kulturarv, derfor skal vi passe på den, og derfor skal vi kende den, i stedet for at være ligeglade. Jeg hedder Jens Christian Grøndahl, og jeg er forfatter. Jeg valgte Krøyers billede af Holger Drachmann, fordi jeg selv er forfatter, og fordi jeg på den måde føler, at jeg har et særligt forhold til Holger Drachmann og hans måde at være i Skagen på. Men jeg valgte det også, fordi jeg synes, at det er et billede, der på mange måder samler det, som var skagensmalernes vision eller drøm. Holger Drachmann er en digter, som vi ikke læser så meget mere. Vi kender Midsommervisen, og vi kender Skagensvisen, men mange af hans bøger er glemt i dag. Men hans liv, det husker vi stadigvæk, for Holger Drachmann var en mand, som troede på, at kunst og liv kunne forenes, at livet kunne blive som et kunstværk. Og det er i høj grad, hvad jeg også tror er en rød tråd i skagensmalernes forhold til stedet. De kom herop for at møde virkeligheden, for at male det virkelige liv, som fiskerne levede det. Men de kom også herop for at opleve en måde at leve på, og leve et kunstnerliv på, som var mere intenst, mere i pagt med omgivelserne, med mere glød. Der er en drøm om, at liv og kunst på en eller anden måde kan flyde sammen. Og det synes jeg går igen både hos Drachmann og hos Krøyer og hos Michael og Anna Ancher, der jo var et jævnbyrdigt ægtepar af to kunstnere, mand og kvinde, som arbejdede på lige fod og side om side. Så liv og værk, liv og kunst flyder sammen, og det synes jeg også, det gør i Drachmanns portræt, som Krøyer malede det. Og så har det også noget andet. Det er et vinterbillede eller et efterårsbillede. Man kan se på lyset, at sommeren er forbi. Vennerne er rejst hjem til København. Han er alene tilbage i sit hus, der ligger ikke så langt fra museet, hvor vi er nu. Han er alene, og han er alene med erindringerne om den sommer, der er gået. Men fordi han er en gammel mand, er han jo også alene med det liv, han har levet, og erindringen om det. Han har taget en rød fets på sit hoved. Den røde fets symboliserer for mig drømmen om at rejse, drømmen om det fjerne og det eventyrlige, som står i kontrast til den kolde, vindruskede vinter, som han sidder i der under tæppet foran ilden. Men ilden skær, og fetsens røde farve i kontrast til det kolde, blå vinterlys, giver også en kontrast mellem drøm og virkelighed, mellem kunst og virkelighed, som på mange måder er en ledetråd, både hos Drachmann og hos de andre malere. Så det er et fantastisk billede for mig i og med, at det gør, hvad maleriet som regel ikke gør. Som regel så er et maleri et nu, der er fanget og foreviget, holdt fast i maleriets sprog. Men det her maleri er et maleri, der også rummer tiden. Det rummer erindringen. Det rummer erindringens vemod, som Drachmann skrev om. Det rummer en gammel mands tilbageblik på det liv, han har levet. Og det rummer tiden som en evighedshorisont i forhold til de drømme, vi kan drømme om noget helt andet, noget helt nærværende, en glød, som er hverdagen fremmed. Vores egen erindring går kun tilbage til vores barndom, men kulturarven giver os en erindring, der er meget længere. Og i Danmarks tilfælde en kulturarv, der går over 1000 år tilbage. Så skagensmalerne er jo i virkeligheden ganske tæt på os i forhold til den kulturarv, vi har i Danmark. Vi kan række ud og næsten nå dem. I kraft af skagensmalernes billeder, så føler vi os i kontakt med de menneskers virkelighed og med fiskernes virkelighed. Og vi kan gå ud, og når vi så går rundt i landskabet her i Skagen, når vi går langs stranden, så er vi pludselig i kontakt, fordi vi har malerierne på nethinden, og de spiller sammen med det, vi selv oplever, og fortæller os om en kontinuitet under alle forandringerne, som gør, at vi kan leve os ind i de mennesker, der har levet før. Og det gør os rigere. Det gør, at vi også bliver stærkere, når vi selv skal møde fremtidens udfordringer. Så er vi ikke alene. Og derfor synes jeg, det er så spændende og fantastisk, at man i det her tilfælde har inviteret en
lidt tilfældigt sammenbragt gruppe mennesker med vidt forskellige baggrunde, vidt forskellige livshistorier, og bedt dem om det enkle at prøve at vælge et billede, der siger dem noget. For det giver os en ny indfaldsvinkel til samlingerne. Vi får nye billeder at se, som måske ikke har været vist i mange år, og som ikke er udvalgt ud fra en professionel kunsthistorisk opfattelse, men som er valgt simpelthen med hjertet